gider jeg ikke. Wow. Hvad? Jeg tror, der var en masse joiner, tror jeg. Hvad sker der? Der skyder til højre venstre. Det er han skød en. Nå. Og han var traitor. Hvad fanden er det, du der? Faldt det ned? Well, that was two terror, traitors already go. Yeah, already gone, that was good. You're going like crazy. Hey. Just hold the big one. I Pera, han brugte et eller andet børn. Andreas, den springer ikke i luften, den der. Nej, de kan kaste. Åh, det var pas på. Nå ja, selvfølgelig. Wow. Ja. Klart, du kan skyde med det samme. Han brugte en silence. Wait, are we killing each other? Ja, derfor. Var det derfor, eller var det fordi? Han skød mod dem, så må han være traitor. Åh, fuck. Right. Altså, det var ham, der skød. Yep, I'm already dead. That was fast. Me too. You'll respawn with the when the round actually begins. So yeah, no. I'm not that newbie. Oh, what? Are you sure? Why did someone slay? No. I don't know. Hey. Ho. Let's go. Hey. Ho. Let's go. What? Who's slaying D-Gen and why? We are dating to you. Oh, shit. Yeah, I know. But I wanna know why. Hvad gang i? Du skød en fyr lige foran mig! I hate admins with abusive power. I got the golden gun! Go for Andrew, kill him. Yeah, I was slapping him. Kill him on sight. Se Oliver, se Oliver. Jeg har the golden gun. Den one hit a traitor. Jeg tror den kan one shot. Hvordan gør jeg sådan, jeg ikke er spectacle? Red Devil. No, sorry. White Pier. Enten har du været væk fra linjen. Hvordan gør jeg sådan, jeg ikke er spectacle? Så skal du, hvad er det han skal trykke towards? Hun skal vist rejoin. Nej, det virker ikke. I want answers. F1 settings. Og så skal du finde den, hvor der står et eller andet med spectator. You are hurt. Jeg synes, det er dårligt, man kan se. Ja, jeg lige hoppet ned derfra, det så du. Jeg har endda dræbt Andreas, fordi han var trader og skød. Hørte du, Andreas? Ja, jeg skulle lige settings, og så skulle jeg... F1, og så tryk på den settings. Det synes, du kan se for det. Sådan der, close. Så burde jeg ikke være spectator længere. Jo, men jeg står stadigvæk som spectator, men det kan være, jeg går til næste runde. Ja, næste runde, der er vi ikke. Det er dårligt, ikke? Jeg har sådan i hvert fald fra den der. Hello. Yeah, I'm am. Det er om Oliver, eller om Mikkel, fordi han siger hello hele tiden. Han snakker rimelig meget. Det var også et ligegang, at Simon kan valge at flytte og flytte. Men jeg skadede, jeg ramte ham en gang. Ej, jeg tror det tidspunkt, eller hvad hedder det, Andreas ville dræbe mig, jeg tror det var lidt dummere. Vi kommer to mennesker ind, guys, i det øjeblik, han skyder af, og står på ryggen. Jeg dræbte en traitor. Oh, fuck! Jeg dræbte ham. Sådan. Fucking kill ya! Yeah. Det er lidt, man ikke kan se folk, men man kan se deres navne over det hele. Ja, du kan se, hvad for våben de har, hvis du kigger på deres skygge. Det kan bare ingen våben. Ja, de har ikke nogen skygge på min skærm. På min, der kan se, Patrick kan holde en shotgun i hånden nu. Ja. Yeah. Patrick, der er kun to mennesker tilbage, og det er dig og ham. Er du det? Men der er to kroppe, du ikke har identificeret. Nå, for satan. Har du ikke en sniper eller noget? Altså, missing in action, det kan man lige så godt sige, de døde. Åh oh, ja, du skal bare... Patrick, du skal bare gå op ad den sti til den allerhøjeste bygning. Han er inde i den, så du skal bare passe på. Jeg forstår ikke det der missing in action. Jeg kan godt forstå, hvis man sådan kunne blive genoplevet eller sådan noget. Missing in action. Nej, det er fordi, at det gør, at man ikke ved, hvem der er tilbage, uden man har identificeret. Nej, fordi der står alligevel levende og missing in action. Ikke for dem, der er inde i spillet. Ikke for dem, der er sikker. Ja, det mener jeg, der gør. Der er ikke missing in action, Patrick. Nej, det gør der ikke. Dem der, hvis man minder, man er trader, så kan man ikke se det. Nå, okay. Det er det, der er smart ved det, for ellers ville det jo bare være retarderet. Jeg har ikke set en. Hey, Patrick, han har spillet på den her server før. Det er sådan en new Garry's Mod update. Yep. Patrick, han har spillet en team på den her bane før. Nej, det er. Man ikke kan se det. Nej, man kigger på det, så står der, hvor lang tid du har spillet. Det vidste du ikke. Patrick, vidste du ikke, han var trader? Yeah, nej. Var det to tilbage? Og han vidste heller ikke, der var to tilbage, for han er ikke er den nej, for nej, der stod, der var fire tilbage med mig. Altså, ja. Stik siger noget, så går den ind. Så er Patrick klar hjemmet ind i lige en fyr. Well done, Patrick. Men han prøver også at skyde efter mig, da jeg kigger op. Loops. I'm pros. Ja. Så jeg må også ramme ham. Hallo. Og jeg har det på video. Der har ikke været noget...
Er det hjemme i dag? 5 traders. Fem. Yeah. Ja, jeg kan godt se det. Der is are 5 traders. Okay, I got a question for you guys. Hello. Hello. Who watches lag XP in the I just saw you, I got to the house, I saw you, okay. Fuck! If I die, it's the curtsy, dude. Just Bajan, of course, you only like that. Because his score was at minus 18. Was? By the way, when someone's typing. Hello, Dr. Dark. BJAI.